Ja, det kan de meget vel. Men hør, sig mig, har de noget at stege den i mig? For jeg har hverken potte eller pande. Pyt med det, for det har jeg da. Prøv at se her. Nu skal jeg bare se, så flyt dig lidt. Kom lidt, Mads, kom. Så, sådan. Jeg har kogetøj med tindkrampe. Nej, hør, det kan jeg lide, hva'? Det er da til et helt måltid, det. Men sig mig lige, hvor får vi døbelsen fra, hva'? Døbelsen? Ved du hvad, den har jeg lige her i hånden, og jeg har så meget, at jeg kan spilde af den. Hør, du kan da tale, og du kan svare, hva'? Og dig vil jeg have til mand. Men ved du, at ved vinduet derovre, der står der nogle skriver, som skriver alt om, hvad der bliver sagt. Se der, se hvad de skriver. Hvor de skriver. Ja, og ved det andet vindue, der står der en oldermand. Ja, og oldermanden, han er den værste, for han kan ikke forstå. Nå, det er da nok herskabet, det var. Jamen så må vi da hellere give oldermanden det bedste, var. Sådan. Nej, hør. Nej, det kan jeg lide. Du kastede jo bludder lige i hovedet på oldermanden. Ved du hvad? Det kunne jeg ikke have gjort. Men jeg skal nok lære det. Kom her og sæt dig ved min side, hva'?